Hejsa og velkommen til min terrasse. Nu vil jeg vise, hvordan man skifter et almindeligt greb uden lås til et med lås. Grunden til, at jeg vil gøre det, er for at gøre det sværere for tyven både at komme ind, men selvfølgelig også at komme ud. Jeg har valgt at bruge en med en kodelås, men man kan også sagtens bruge en med en nøgle. Og til det, der skal vi bruge et låsegreb, en nedstryger eller en vinkelsliber, en skruetrækker og en tommestok. Først fjerner jeg det gamle håndtag, og det gør jeg ved at skrue de her 2 skruer ud. Når vi har afmonteret det gamle greb, så skal vi finde ud af, hvor lang grebspinden den er. Grebspinden på det nye håndtag skal være samme længde. Så har vi skåret grebspinden til, så det matcher den gamle. Nu kan vi montere det, og vi bruger selvfølgelig bare de huller, som der var i forvejen. Sætningsskruerne medfølger i kassen, den bruger vi. Så er den del af huset også blevet sikret. Det var meget nemt. Prøv at skifte koden, så læs brugsanvisningen.